Jeg er lige ved at række en af mine favoritavn her til efterårsfiskeriet. Vi skal ned og prøve kræfter med et rigtig, rigtig langt stræk. 2 kilometer lækkert fiskevand. Og der er selvfølgelig mulighed for at få en fisk hele vejen. Men vi skal koncentrere os om en 4-5 små pletter. Vi starter hernede på pynten, og ellers så kommer de sådan, som perler på en snor herudad. Det er en helt, helt fantastisk efterårsplads. Og jeg glæder mig til at komme ned og fange nogle fisk. Så velkommen til. Jeg kan se, hvor tydeligt man kan se sandovergangen. Monsterfisk! Ja, der er der fisk! Og kæft, den er god! Flot fisk! Vi kom ned til vandet nu her, ude på den vestlige del af Fyn. Vi er ude på Føns herude. Føns er den her lange, lange, lange tange, som strækker sig hele vejen ud mod Lillebælt herude af. Og vi skal faktisk fiske helt ud til de sidste træer, vi har herude på det her lange stræk. Vi starter fiskeriet nede i den østlige del af strækket hernede. Og lige præcis på den plads her, der er det super, super vigtigt, at det er højvand. Og det er det lige nu. Så det er bare med at komme i gang med fiskeriet. Jeg går helt stille og roligt i vandet her, fordi som sagt, fiskene de kan stå helt ind i det lave vand. Der står en rigtig, rigtig fin høj tangbuske foran mig. Så det er med at gå helt forsigtigt, når vi starter fiskeriet her. Jeg elsker simpelthen at komme ned til en af mine pladser, når forholdene bare er, som de skal være. Så har man en rigtig god mavefornemmelse, og man tror ekstra meget på det. Jeg kan godt lide at gå og fiske sådan noget her. Jeg ved ikke, om man kan se det, men faktisk lige her foran mig hen til højre her, der ligger et af de her tangbælter, som vi har snakket lidt om. Vi står på en ren sandbund, mere eller mindre. Men så ligger der lige et tangbælte herhen, som vi lige skal koncentrere vores fiskeri om, fordi det er i dem her, vi finder fiskene sådan i løbet af dagen her. Og det er netop de her tangplanter her, som vi går og tangbælter, vi går og kaster ret sådan målrettet på, som gør, at selvom strækket her, det er en kæmpe stor plads, så er den faktisk ikke så stor alligevel. Hold øje med de tangplanter og de tangbælter, fordi det er der fisken er. Jeg giver så desværre lidt tang på krogen i gang imellem. Men er det godt nok? Jamen, jeg fisker sådan set både ud og ind på pladsen her. Og det gør jeg, fordi min erfaring fortæller mig bare, at med den vandstand, når det er højvand som det er her, så kan fisken stå helt indtæt på land. Oj, der er fisk. Jamen, vi kan se, jeg står faktisk stort set og kaster på tværs af bredden, ikke også? Inde på det flade vand. Nej, der er fisk igen. De er forsigtige, men lige pludselig så er der en af dem, der bliver hængende igen. Efterårsfiskene, de kan være meget, meget sky. Men lad nu være med at rende og skifte blink hele tiden, fordi selvom at de er sky, de skal nok vise sig. Enten med en ring i overfladen, eller de hugger til blinket, eller de følger, eller de gør noget andet. Og først når du har den situation, så kan du begynde at skifte lidt mellem dine navne osv. og finde noget, der måske er mere neutralt eller mere provokerende. Og det er gerne de to yderpunkter, man skal finde. Noget meget provokerende eller noget helt neutralt. Små fluer eller små blink, der er i helt, helt kobberfarvede agtige lignende nuancer. Ikke også? Det kan efteråret igennem være helt fantastisk. Der er fisk igen. Ah, det er en lille fisk også. Den er ikke ret stor, men den er der. Lille undermåler her, som... den røg af. Ej, vi fortsætter bare turen ind her. Der er garanteret endnu flere. Det er bare sket sådan noget her, uanset hvad. Når det er sådan, på det hele flade vand her, så er det ikke... Det gør ikke så meget, at de er så store. Det er simpelthen sjovt. Ej, der er fisk igen. Ja, nej. Nej, igen. Ja, nej. Ej, sådan. Ej, det er skægt. Det er ikke det største fisk. Men der skal nok være en stor imellem dem lige pludselig. Så er det så, jeg bliver rigtig ærgerlig, når jeg mister den på samme måde. Men det er der ikke nok af med. Det er fint, det her. Ja, nej, du fisker den.
Prøv at se den følger. Prøv at se bølgerne i overfladen. Der, prøv at kigge i overfladen. Den går lige bagved. Det er den. Jeg har den. Hvor er det fedt. Nej, hvor er det sjovt at se sin fisk. Der bare følger hele op i overfladen. Og så, så tager den bare. Nej, hvor er det skægt. Det er ikke verdens største fisk overhovedet. Men det er så fin en oplevelse, det der med at se, at fisken bare kommer med sin trykbølge lige bagved. Nej, hvor er det skægt. Det er en fin vild målsfisk, det her, som de flotteste efterårsfarver. Ham får det. Det er simpelthen skægt, sådan noget her. Det er lige præcis det, man oplever på det der hele flade vand. Det er, at fiskeri det bliver så meget mere visuelt. Det bliver så meget mere så synligt. At det bare er 100 gange sjovere at stå her med at gøre. Det er bare fantastisk. Upti. Nu har vi lige fisket det første stræk her, som var den første plads, vi skulle fiske på det her meget lange stræk. Og vi kunne sagtens have fisket videre hernede og have fået nogle flere fisk. Vi skal videre. Der er masser af lækre, spændende pladser at hæve af, som vi skal ud og fiske på nu her. Prøv at se det stykke, der er foran mig her. Det er bare sand. Der er en enkelt lille tankbælte rundt omkring, men det er ikke noget, vi skal bruge tid på. Vi skal videre ned, fordi det store tankbælte, som er en rigtig fiskemagnet, det har vi lige hernede. Vi går ind lige i vandet ved den store sten, som vi kan se hele inde ved landet herinde. Og så skal vi ellers fiske rigtig, rigtig godt ned til venstre her. Og bunden her, lige hvor vi står, den er helt sandet. Men lige herude, der ligger det lækreste tankbælte. Her foran mig, hvor vi er kommet et stykke ud i vandet nu her, der ligger der sådan lidt spredte tangpletter, men igen et stort samlet tangbælte. Jeg går ikke altid og kaster meget lange kast. Jeg kaster både korte, selvfølgelig også lange kast en gang imellem, men meget målrettet på de her tangpletter og sandpletter, sådan så jeg lægger min kast sådan rimelig, hvor jeg har en idé om, at fiskene de kommer. Og specielt brudene mellem sand og tang, det kan være der, de står. Hov, der ligger en sæljeppe. Kan du se den? Det er ikke sådan lige det bedste. Det kunne vi godt ønske os lidt anderledes. Det man kan håbe på, det er sådan en sæl, den ligger jo gerne og jager det ud, ikke? Den kommer jo nok ikke herind og jager på det lave vand. Så vi kan være heldige, at det her hele flade vand hen, når det er højvand, så kan fisken, der står herinde, måske være lidt mere forskånet. Åh, vi ser rådyrene op på marken. Og løber lige træ. Nu begynder vi at komme hen, hvor der begynder at blive noget mere koncentreret mellem blæretang og sten og sand. Og der ligger lidt muslinger sågar imellem noget af det, lige efter bogen. Lidt i modsætning til den første plads, vi fisker på, der vil jeg egentlig helst have lavvandet her, hvor den anden plads fisker bedst i højvandet. Fordi så koncentrerer sig fiskene sig endnu mere i det bælte, som vi har herude foran mig. Og i lavvandet er der rigeligt med vand over de tangbælter, så det foretrækker jeg lidt her. Og det er jo en fordel, fordi så kan jeg fiske både når det er høj og lavvand. Der var desværre ingen fisk hjemme her, andet end en lille følger, så det var det. Vi skal videre ned til det næste. Den sidste plads på det her lange, lange stræk, som vi nu har gået og fisket på. I ude foran os, der ligger en meget stor sten, meget karakteristisk her for pladsen. Lige til venstre for, der ligger der nogle muslingebanker herude. Og ude bagved ligger der faktisk sådan et skel mellem sand og ålegræs, som er sådan en helt stor trækgruppe for fisken. Så mange gange så kan man være heldig. Nogle gange i hvert fald, at der stopper nogle fisk inde på de muslingebanker, som vi skulle fiske på nu her. Lad os prøve at se, om vi er heldige, at der er en fisk her på den sidste plads på lange stræk her. Thank you.
Øj, der er fisk efter. Så stille. Stå stille, Jeppe. Så stille. Det er en stor fisk. Den tog den. Den lå ned på bunden. Stå helt stille. Stå stille. Den står lige foran mig. Den står helt stille. Den står lige der. Nej. Nej, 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 nej. Stå stille. Der var en fisk, der fulgte med helt ind. Fisken, den går ikke andet 10 cm bag blinket. Rigtig pæn fisk. Da blinket ligger stille på bunden, samler den simpelthen blinket op. Jeg kan ikke kroge den. Den står. Jeg kunne stå og se på den efterfølgende. Prøver vi lige stille og roligt igen. Så du den ikke? Sørens også, mand. Det er i sådan en situation, at man burde skifte avn. Den var rigtig pæn. Jeg tror desværre, at den mærkede både blink og krog, og det hele af den samlede det op for bunden af, mand. Vi gør lige noget. Vi går lige ind her, og så går vi lidt bagom, så prøver vi at lægge et kast på bagsiden af det, så vi får fisken fra en anden vinkel. Det er nogle gange, at det kan være rigtig, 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 rigtig godt. Nu lister vi lige så stille og roligt uden at trampe alt for meget ind igennem det her, og kaster lidt undervejs. Jeg kan godt være, bare skal blive stående, fordi man kan næsten se, når man filmer her, banken, hvordan den står lige der. Det er sådan en hel banke. Du kan se, hvordan det genskinner ud i vandet derude. Det var det ufra, den kom. Da den kom ud fra, sådan fuldt med ind. Det er godt nok spændende, det her. Nej, hvor var det spændende. Nej! Prøv lige at kaste ud over på den kant der. Og det er det, der er så fedt på den plads her. Det er så fedt, at man kan rende rundt her og gå og kaste på muslingebanken her. Kanten rundt her, banken derovre og den store sten, der ligger hernede. Det er bare fedt fiskeri på en helt anden måde. Lige der ligger jeg på den anden side af muslingebanken der. Ja, så er der fisk. Og det er en god fisk. Nej, den er fin. Jeg stod lige på muslingebanken, som vi stod og snakkede om. Og jeg tror næsten lige, jeg fik sagt det. Jeg lagde kastet lige på bagsiden af muslingebanken. Bang, så er der fisk. Nu ser vi, om jeg får den ind her. Ja, kommer den her. Den er faktisk den er rigtig fin, ja, den er. En god størrelse, den har den her. Den er meget blank oven at købe det nu. Men hvor er det bare fedt, at man kan gå ud og sige, ved I hvad, på bagsiden af de muslingebanker der, der er fiskene. Og det var den. Det var den bare. Kommer her på sager, hvor fint den er. Den er fuldstændig blank, mand. God størrelse og det hele. Det her, ikke? Det er lige det, det drejer sig om. Hvor er den bare fin. Sådan, mand. Endnu en fin fisk. Lige ude i tankbillet, som vi snakkede om. Vi må ellers se, om der ikke er en mere. Det har vi jo set før i hvert fald. Ja, så nåede vi til vejs ende på det her meget lange stræk med mange fine pladser hernede. Og det blev til et par gode fisk hernede og rigtig, rigtig gode, spændende fiskesituationer. Den her måde, vi nu har opsøgt den her plads på, hvor vi sådan har haft et langt stræk med nogle punkter hernede, det kan man så godt overføre til andre pladser, som man selv går og fisker på. Der er nogle pladser, de kan være med store sten og tanker, meget monotome. Så prøv at gøre nogle notater om, hvor er det egentlig, jeg finder fiskene dernede af. Selvfølgelig skal man også have i mente, at
magneterne eller pladsen, hvor man fanger fisk, kan der selvfølgelig godt fanges fisk imellem, ikke også? Men der er mange gange en sammenhæng mellem, hvor man fanger fiskene. Her er det selvfølgelig lidt mere udtalt, fordi der er nogle store, kedelige sandbunde, som ikke er så fantastisk spændende at fiske på, men det kan helt klart overføres til mange andre gode pladser. Hvis nu man kommer herned, vindretningen den er skæv, vandstanden den er forkert, eller hvad man nu måtte synes, så er der et hav af andre pladser. Vi har over på den anden side herovre, har vi både Skrillinge, vi har hele Ellebæk Vi, der er sjov at fiske i, Gamborfjord huser, rigtig, rigtig mange gode pladser. Så det er simpelthen bare med at komme derud. Tak fordi I så med. Knækkerbræk.